Jeg vil nu vise jer, hvordan I bedst muligt guider jer selv rundt inde på uddannelsesguiden.dk og får alt den info, I har brug for at vide. Til at starte med, klikker I på Internet Explorer. Når I kommer ind på Internet Explorer, går I op i adresselinjen og skriver ug.dk. Når I kommer ind på uddannelsesguiden.dk, går I op i søgefeltet og skriver Vejgods Transportuddannelsen. Og klikker ind på den. I er nu på en oversigt over de forskellige informationer om uddannelsen, og hvis I scroller ned, så kan I se en masse faner, der er her. Klik nu på om uddannelsen. Inde i den fane kan I læse det mest relevante om uddannelsen, blandt andet hvilke speciale man kan specialisere sig i. Der er en masse ting, man kan vælge mellem. Uddannelsens opbygning. Under denne fane kan du blandt andet finde informationer om, hvilke retninger du kan vælge, og hvor lang tid de forskellige retninger tager. Uddannelsessteder. Inden under denne fane kan jeg blandt andet finde ud af, hvor I kan tage den her uddannelse, og hvor du kan finde uddannelsessteder, der underviser i netop det speciale, du gerne vil specialiseres i. Flere måder at begynde på. Under denne fane kan du læse dig frem til, hvordan man kan starte på uddannelsen. Der er blandt andet nogle krav til alt efter, hvor gammel du er, hvilken erhvervserfaring du har, og meget mere. Adgangskrav og deltagerforudsætninger. Under denne fane viser du dig, hvilke adgangskrav det kræver for at starte på uddannelsen, samt hvilke forudsætninger der er til arbejdsopgaverne, du vil komme ud fra i praktikken. Ansøgning og optagelse. I fanen ansøgning og optagelse finder du relevante info til, hvad du skal gøre for at starte. Der er nogle forskellige krav for optagelse for at starte på uddannelsen. Alt dette kan du læse mere om i den her fane. Find en praktikplads. Fanen Find en praktikplads giver dig info omkring praktikpladser og hvad du skal gøre for at kunne færdiggøre din uddannelse til fulde. Erhvervsuddannelse for voksne. Hvis du er over 25, er denne fane relevant for dig, da den giver dig info omkring uddannelsens opbygning, blandt andet også info omkring voksenlærer. Økonomi. I denne fane kan du finde info omkring økonomi i praktikperioderne og samt økonomi i skoleperioderne. Jobmuligheder. I denne fane giver det dig et overblik over, hvilke jobmuligheder du har, og den henviser samtidig også til mulige jobs, som ligger lige herunder. Mere uddannelse. Under denne fane kan du finde info, hvis du har planer om at videreuddanne sig. Blandt andet kan man videreuddanne sig til kørselsdisponent. Ønsker du mere info, så klikker du på fanen for mere at vide. Under den fane, der er andre relevante info her, som jeg peger på nu her. Blandt andet også kvalifikationsniveauerne.